og velkommen til. I dag står jeg ude på Vesterhavet. Jeg vil lave en lille vlog her om herovre i Jylland. Så jeg står ude på Vesterhavet, så jeg lige tager det med. Jeg er lige på ret med en bølge, og jeg lige skiftet tøj. Jeg skal til Findvand af. Jeg skal pisse med, jeg står herude. Så hej! Fuck min lille søster, det er ikke. Okay, lad os fucking gang en video. Fordi jeg ønskede for lyden her, det er fordi at det blæser, og så vandet her. Så hvis I kan høre mig så godt, så vil jeg lige prøve at redigere til det her. Jeg har lige været inde i Herning. Herning, og så er jeg på Hvide Sande lige nu. Der er nogen, der skal til Aarhus. Det er sgu lækkert. Charlie Lunde. Hej Charlie. Charlie! Det tog mig minuten lige en lille oplæg lige før. Ja, jeg tabte desværre. Han var en meter på mig. Men jeg har hurtigt acceleration, så jeg vandt heldigvis ikke. Nej, ikke heldigvis. Jeg vandt næsten. Ja. Den kraftede meget dårligt, altså det vidste ikke. Jeg kommer på stranden, og nu skal jeg faktisk bare hjem. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal lave. Til min farfars lejlighed. Ja, så skulle jeg faktisk ikke rigtig have. Farfars lejlighed, jeg har en lille udsigt. Den er ikke, vi bor højest. Hans altan har 31 grader. Den solen skinner jo bare ind i hovedet. Jeg kan lige... Nå, nu skal jeg nok gå tur med mit hoved. Nu skal jeg gå tur med hunden nu. Undskyld, den gad ikke rigtig at filme. Jeg filmede rigtigt, hvor min hund han løb efter fugle. Og jagtede dem selvfølgelig. Han er chef inde i ser vores læge. Så det var lidt irriterende, at jeg ikke filmede det. Sorry. Og en grim skole det her. Kravle på de der fucking klamme ting der. De er faktisk pisse lidt. Min lille søster. Hun er lort til det. Teknisk kanal Molly Poulsen. Hun har lagt en video ud med hvor hun vlogger op fra Jylland. Så gå lige og tjekke den kanal ud der. Nu er video ud næste video. Sammen med måske Victor, Noah og måske Niels, hvis han gider. Og Hussein. Det bliver sgu en god video. Håber jeg i hvert fald. Forhåbentlig i hvert fald. Fordi jeg vil bare gerne lave en anden video i stedet for at vlogge hele tiden. Så jeg afslutter snart den her video her. Men jeg tror lige at vi kolder lidt længere. Jeg skal også hjem fra Jylland i morgen. Skal jeg hjem op til video. Og så skal jeg bare for dag. Måske i Tivoli. Det skal jeg ikke. Det skal jeg da. Og så skal jeg bare efter. Så skal jeg da bare i skole om mandagen. Og så bare tirsdag og så onsdag. Og så er jeg fucking fri i 4 dage. Dejligt varmt. Så det bliver sgu lækkert. Den næste video, den bliver det, at jeg er i gang med at lave en serie. Hvis I så den anden vlog, jeg har lagt ud, den video før. Den her. Det tager lige 2 scarieste videoer med næste gang. Og så tager, jeg tror jeg tager 3. Næste gang er det klamme eller fedeste steder. Og så snart et stativ. Jeg har ikke fået et stativ nu. Min far betaler det hele, fordi at han lovede mig, at han ville bestille det fra YouTube. Men det gjorde han ikke. Og så får jeg det gratis på en måde. Og så er det bare. Så skal jeg ikke selv bruge min egen penge på det. Så bliver det sgu meget lækkert. Så nu kommer der en ordentlig video ud af det. Så nu afslutter jeg den her video. Tak for at I så med, og husk at abonnere og smide en like. Vi ses i næste video.